Ej, igen. Au! Kan du huske det? Så, der er lige tilbage. Kan du ikke smile? Det var ikke noget, jeg gjorde. Det var sprændt i kvinden her. Vent, au, vent. Lad være. Au, vent lige min næse. Du har smadret min næse. Den der hånd, ikke? Den skal væk. Au. Okay. Du vil ikke brænde den her. Så, kig på mig. Nej, min næse. Kig på mig. Gå væk. Lad være. Er du sød? Lad være.